Tusind tak til uh, Michael Kaspersen for at give bolden op. Nu er vi ligesom i gang, og så vil jeg også bare sige, at uh, hvis der er nogen af jer, der har lyst til at dele med jeres uh, kolleger, hvad der sker her, uh, så har vi uh, valgt et hashtag til uh, Twitter, det kan også bruges på LinkedIn, uh, som hedder Computational, altså stadig den eng engelske version. Uh, så brug endelig det. Uh, det er gerne uh, inspirerende ting, som I oplever her, vi vil jo gerne have det her til at vokse ud over, øh, hvad der foregår øh, i rummet her. Og det er jeg sikker på, at det kommer også til at ske, når vi er øh, igennem det her øh, fantastiske program. Nu skal vi have det lange lys på til computational thinking. Øh, I kan godt høre, at det går nemmere og nemmere for mig at sige det, ikke? Øh, og... Øh... Det skal vi øh, sammen med Paul Toft Frederiksen, som øh, er på vej op på scenen her. Jeg skal sige, at I behøver ikke springe op. Der er altså en fin trappe herover til dem af jer, der har lyst til at bruge den. Ja, det er konfirmationstid. Onkel Paul stikker hånden i lommen og trækker talen frem, så ved at man, at som bliver kold. Nakupanda, Michael. Det tog du meget pænt. Sidste gang, jeg sagde det til en fyr, det er 30 år siden så vred han sig, han sprallede næsten og sagde, du må altså ikke kigge på mig, når du siger det. Det var ham, der lærte mig udtrykket. Det er Swahili og betyder, jeg elsker dig. Det siger jeg altså ikke for at forsøge at få en date her i aften, men øh, for at få jer til at reflektere over noget ganske selvfølgeligt og fuldstændig ekstraordinært. Vi mennesker er i stand til at danne og skældne imellem mere end 500 forskellige lyde, som vi frembringer, når vi ånder ud. Vi udvælger nogle delmængder af de her lyde, sætter den sammen til tegn, sætter tegnene sammen, sammen og danner mening, mening, som hvis man er bekendt med den her fuldstændig arbitrære kodning, eksplosivt kan transportere sig fra afsenders til modtagers sind. Hvis ikke man er bekendt med kodningen, så er det bare lyde. Nakupanda. Prøv lige at tænke på det et øjeblik, det er faktisk ret vildt. Og det kan I så gøre, jeg havde en ting, jeg vil introducere mig selv. Det behøver jeg ikke her, jeg vil bare sige, at det, det, har Lisbeth gjort. Tak for det. jeg har ikke for at se frem. jeg har for at se tilbage. Og for at gøre det, så mangler jeg et ord. Måske er det det der kulturteknik, men jeg har valgt at bruge ordet sprog. Og med det, der mener jeg ikke dansk, tysk, Swahili og så videre. Jeg mener, den kategori, der består af talesprog, skriftsprog, matematik, musik og så et eller andet kode noget, som vi ikke har et godt ord for endnu. Mit budskab det er at måske øh, sige hvad jeg siger, så kan jeg sige det bagefter. Mit budskab det er at øh, det nye sprog som vi skal bruge til kognitiv tænkning er svært. Det øh, har sat gang i endnu en revolution i hovedet. For sprogene som vi bruger, de former vores tanker, de former hvad vi er i stand til overhovedet at tænke. Og sprog er magt. Vi har haft revolutioner i hovedet før, og det er dem, jeg vil prøve at genbesøge. Konsekvenserne har været fuldstændig uoverskuelig så egentlig så hvis grundlæggende så aner vi ikke hvad vi har gang i i øjeblikket. Men jeg har et enkelt pejlemærke til sidst. Jeg hører til dem der heller til den der hypotese at, at det var talesprogets opfindelse der muliggjorde ekspansionen ud af Afrika for 70.000 år siden. Pludselig så var der en æbeart, der var stand til at samarbejde på helt nye måder. Hun oprette en kollektiv videnbase. Det kan ud i alt tænkelige i økosystemer. Og i øvrigt udløse en katastro global katastrofe ved at nedslagte mega megafaunaen, hvor man overhovedet kom frem. Ikke siden flere celler liv opstod, har en enkelt art haft så dominerende indflydelse på, hvad der sker på kloden. Sprog er magt. Hvis informationsbehandlingssystemer tog vi med os fra før sproget. Ansigtsgenkendelse og stemmegenkendelse. Hvor lang tid tager det at genkende Mette Frederiksen? Hvor lang tid tager det at formulere i sprog en udtømmende og præcis og unik beskrivelse af Mette Frederiksen? <går> Det kommer jeg tilbage til. Først så skal vi lige fast forward 65.000 år. Vi skal forbi landbrugsrevolutionen ned til Sumer i det nuværende Irak. For godt 5.000 år siden øvrigt der tigris, det nogle uregerlige størrelser. For at kunne have ordentlig landbrug, der er man nødt til at samarbejde, og man er nødt til at have god kontakt til de højere magter. De højere magter, dem, kontakten til dem, dem står de lokale templer for, Templerne skal jo finansieres, så vi indfører skat, og når man taler skat, så taler man også skyld, og det har man så ikke gjort til lige, lige siden. Jeg kom til at tænke på her i mor's. min mors forældre, da krisen var strammest i 30'erne, der blev konen pansat hver år frem til høsten. Hvad så, P. Wilson? Kød betal? Nej. Nå. Men jeg ved da, hvor du bor. Ja. Samme situation står Stakkel Schulke i nede i Mesopotamien for 5.500 år siden. Han skylder fire for, og de skal altså leveres på et tidspunkt ud i fremtiden. Og det er længere tid end bare en jagttur, så hvordan holder vi lige fast i det? Hvordan husker vi det? Lær var der nok af. Så man fandt ud af at forme sådan nogle små figurer, der forestillede for. Okay, du skylder fire for. Dem har vi her. Jamen, dem kan man både smide væk af og, smide og lægge til. Så vi pakker dem ind i en lille læreæske. For sejler den. Halløjsa, nu har vi fastholdt. Hvad du skylder, Shulgi. Men nu er man nødt til at slå karret i stykker for, at, for at, at finde ud af, hvor meget det var, han skylder. Så kan vi jo tegne det udenpå. Ah, der er opstået skriftsproget. For nu har vi ikke brug for forhånd indeni. Verdenslitteraturens udspring. Fire for. Og nu er vi inde på et afgørende karakteristikum ved skriftsproget. Permanensen. Men man vil nemlig giver mulighed for at skabe administration i hidtil uset skala, og vi går pludselig fra stamme til stat. Verdenshistoriens udspring, fire form. Og skriftsproget slår også tilbage på den måde, vi tænker på. Vores sprog former vores tanker, hvad vi tænker på, og hvad vi kan tænke på, hvordan. Det lyder måske tosset det her, men nu er jeg ingeniør, ikke? Altså at læse Homer, det er det rene termodynamik. Fordi det, man får lov til at observere der, det, det er den smukkeste faseovergang, hvor sproget, fortællingerne, går fra flydende til fast form. Det er simpelthen nedskrevet talesprog, eller sangsprog, om man vil. Indtil da, der foregik fortællinger. Man kendte, alle kendte de store linjer i fortællingerne, og de blev fortalt af sangere, som gik rundt, og, den, og detaljerne i fortællingen afhang jo af dagsformen og af sangeren. Men så bliver de skrevet ned, og så bliver de frosset. Hvis I tager Odysseus øh, ved Kyklopen, han er en rigtig barbar. Hvordan, siger, hvordan konstaterer en græker, at en barbar er en barbar? Jo, han drikker ublandet vin. Det kan vi andre så tænke over. Nu er kyklopen ikke bonde. Han er hyret, så han drikker ublandet mælk. Mm, Skift med det. Ublandet, det er det, der rammer den rigtige resonans ved tilhøreren. Så vil de stikke øjet ud på ham med et stikvåben. Hvordan hærder man et stikvåben? Man gløder det og chokkøler det. Men det eneste, de kan finde, det er en træbjælke. Den tager de så og spidser og så udgløder din. De mm, det virker ikke. Jo, når man hører det, men når man nøgternt sidder og læser det. Ah, det viser sig også, at talesprog, det bærer emotioner. Skriftsprog åbner for kritisk refleksion på et helt ukendt niveau før det. Nu får jeg jo aldrig at vide, hvor mange af der lader mærke til, at min argumentation for talesproget som motor for ekspansionen ud af Afrika, det var faktisk en logisk cirkelslutning. Det går, når man snakker. Ikke når man skriver. Desværre så kan skriftsproget så også netop vise en permanens, især i situationer, hvor de er eksklusivt påkaldt sig en autoritet ud over al måde. Der er nogle bøger, der er skrevet i Mellemøsten for et stykke tid siden, man kunne nævne der. Hvem er du, at du vil stille dig op mod skriftens ord, så skriften kan åbne for en syndflod af ortodoksi og intolerance? Men okay, den administrerer, den stabiliserer skriftsprog. Skriftsprog er også magt. Så længe skriften var håndskrift, var den eksklusive kirke, den katolske kirke, baseret jo sin magt på skriften. Derfor var Luthers oprør mod paven også perfekt tegnet. Hvis Gutenberg havde levet 100 år før, så havde vi måske været husitter i stedet for lutheraner i dag. Men lige oven på Gutenberg og starten, bare til starten på demokratiseringen af skriftsproget, der kommer Luther. Luther var meget mere revolutionær, end han havde tænkt sig. Han skulle bare have folk til at læse Bibelen, så de kunne komme til samme konklusion som ham selv. Det gjorde de ikke. De kom til alle mulige andre konklusioner. Og de kunne se, at de andre kom til nogle helt tredje konklusioner. Og så kunne de ellers begynde at slås, og det gjorde de så i over 100 år, indtil der simpelt det holdt først op. Dengang der ikke var flere bønder i Tyskland, man kunne slå ihjel. Så pointen igen, det er, at ændringer i sprog og sproganvendelse, det ryster samfundet i deres grundvold. Hvis jeg var marxist, så vil jeg sige, at ændringer i sprog, det omkalfatrer samfundets basis, således at overbygningen, den brager ned og ørerne på os. Nu skal vi kun 39 år frem fra den vestfælleske fred, før næste revolution i hovedet. Det er Philosophiae Naturalis Principia Mathematica. De matematiske principper for naturfilosofien. Her holdt Gud op med at tale hebraisk og arabisk, og begyndte at tale matematik. Alverden blev ikke længere skrevet i mantal, den blev skrevet i tal og formler. Det går lige. Øh, I kender godt den der gamle vis, hvad er det næst billigste institut på et universitet? Det er matematik, de skal kun have papir, blyant og viskelader. Hvad er så det billigste? Det er filosofi, de behøver ikke noget viskelader. Der er en dyb sandhed her, fordi indtil Newton, der var naturfilosofi naturvidenskab, netop fælde, naturfilosofi, og man kunne så forsøge med varierende held at spekulere sig frem til verdens indretning. Og hvis man blev enige, så kunne man slå hinanden i, oven i hovedet med nogle autoriteter, og Aristoteles har uddelt nogle solide hjernerystelser der. Men med indførelsen af, natur, af matematikken i naturfilosofien, så dør naturfilosofi og bliver erstattet af naturvidenskab. Og den skal bruge viskelader. Man kan ikke snakke sig ud af en regnfejl. Den væsentligste revolution er her, at hver vores skriftsprog kan lukke sig om sig selv i en autoritær alvidenhed, så kommer matematikken. Prøv at tænke over det. Matematikken kommer med en indbygget, radikal uvidenhed. Kan du løse en andengræsligning? yep. Kan du løse en femtegræsligning? <laughs> for første gang, så står det lysende klart, at der er utrolig meget, ikke bare man selv ikke ved, men hvad alverdens autoriteter ikke ved. Det vil sige, at læring og erkendelse ændrer sig fra repetition til eksploration. Vi vender os fra, i stedet for bagud, fremad. Det sætter så gang i den naturvidenskabelige og den industrielle revolution, og vi er jo ikke færdige med den endnu. Matematikken som sprog har altså to ekstreme styrker. Den ene, det er den indbyggede uvidenhed, den anden, det er det her indbyggede postulat om absolut sandhed. Hinsides tid og rum. Vil I lige og brage og vil i fred, mens jeg sætter, laver en variablesubstitution? det må man godt i matematik, sætter pi ind i stedet for Gud i en gammel salme, P er pi, om alle land lå øde. Pi er pi, om alle mand var døde. Den høje sandhedsværdi, den kommer med en pris. Matematik kan kun tale om en lille, bitte del af verden, og den er meget, meget skrøbelig. Er der et lille hjørne, der ikke passer, så sig det hele som regel sammen. Igen, sproget styrer, hvad vi tænker på, og vi straffes nådesløst, hvis vi går udenfor. Hvis der er nogle økonomer til stede, så bliver de sure på mig nu, fordi jeg har tænkt mig at betegne dem som nogle renegater over fra samfundsvidenskaberne, der har lidt af physics envy i 100 år. De vil have lige så mange formler og oversætte deres sprog til matematik som fysikerne. Der var et par økonomer, der mente, de kunne sætte risiko på formel. Så der var så mange bløde dele i deres formel, så de fik Nobelprisen i økonomi. Så lavede de et firma, der hedder Long Term Capital Management. Long Term, det var så fire år. Så bræs det sammen. Nogle af jer kan at huske braget endnu. Modellen var fin, men, normal, men øh, normalt fordelt risiko, det er nemt at regne på. Det passer bare ikke med virkeligheden. Det bliver meget værre. For at kunne bygge en god økonomisk model, er man nødt til at have en model af et menneske, fordi mennesker er jo så... 200, yes, det går lige. Øh, der er man nødt til at have en model af et menneske. Hvordan ser homo economicus ud? Homo economicus økonomicus er 100% rationel og har et mål i livet, profitmaksimering. Vores økonomiske politik er en væsentlig verden, designes med henblik på homo øh, liberaliseringen efter murens fald over Østpå blev designet med henblik på økonom homo economicus. Resultat, gule væste, Brexit, Trump, oligark. Årsag. Utilbørlig omgang med sproget. Men selv når sprog misbruges er sprog, i det her tilfælde matematik, magt. Sprog er magt, også når det misbruges. Og nogen sagde specielt militær operation. Nu er vi så gang med en ny revolution. Vi har ikke et ord for den endnu. Vi har udtrykt det i dag med komput... Kom... Komputationel tænkning. Det skal lykkes. At tænke komputationelt. Lidt nu. Tjek. Sprogene former vores tanker. og Det er at tænke komputationelt. Vi ved ikke, hvad det vil sige, eller hvad det vil gøre ved os. Det, som jeg prøver at illustrere indtil nu, det er, at konsekvenserne vil være større, end vi kan forestille os. Vi, som står ved begyndelsen. Vi, der står med lirisken med de fire for. Vi, som står ved Gutenbergs presse for min begrænsede fantasi, så er det her den største revolution siden talesproget. Vi, koder ikke længe i lyder eller kroseduller, men i abstrakte bits. Det er fundamentalt. Der er til syneladende ikke noget, vi ikke kan tale om i det nye sprog. Nu, med det nye sprog, kan vi genkende, kan vi beskrive genkendelsen af Mette Frederiksen. Så det er større end nu end talesproget. Det nye sprog indeholder nogle fantastiske muligheder. Det åbner for leg på en måde, som man ellers kun ser i sproget musik. Men det er så altomfattende sprog, og nu kommer jeg til pointen, og så skal jeg nok tilstille. Det rummer mulighederne for altomfattende magtkoncentrationer. Derfor, selvom vi grundlæggende ikke aner, hvad vi har gang i, så er det vores pligt at gøre det nye sprog, den nye tænkning, så inkluderende som overhovedet muligt. Det må ikke kun blive magtens sprog. Børn og unge skal lære komputationel tænkning, og de skal for den til skyld også lære matematik. Ikke for at skaffe stemmuddannet arbejdskraft af hensyn til betalingsbalancen, men for overhovedet at give dem en mulighed for et værdigt liv i den nye verden. Tak for jeres tålmodighed.